Jeg hedder Martin Bager Wulff. Jeg er 27 år gammel, og så er jeg iværksætter. Og af den grund er jeg ude. Så jeg altid gerne vil med i Løvens Hule. Det må man ikke, når man ikke har nogen penge. Altså man kan godt komme ind jo som sådan en, der skal sælge sit produkt, men jeg vil gerne være en af dem, der investerer. Jeg er fra Odense. Jeg er født og opvokset ude i Tarup, som er sådan mit hud. Lige nu er det mest bare en letbanestation, der er ved at blive bygget, men det er ret fint derude. Så fra Tarup 5210, det er meget hipt at sige sit postnummer. Ikke så fedt, når det er 5210, det skal være sådan noget Aarhus. Men, fra Tarup, ja. Så født og opvokset i Odense, har altid haft tilknytning til byen, og en af dem, de få, der ikke flytter herfra for at skabe karriere andet sted, er meget, meget danekær, tarpkær. Jeg synes, at alle dem, der rejser til København for at åbne deres virksomhed eller tager til Aarhus, de er grunden til, at man ikke kan åbne noget i Odense. Folk de siger altså, at det kan ikke køre rundt i Odense. Nej, men det er fordi, du har taget toget allerede. Hvis du nu blev her og fik bygget op, så måske... Jeg elsker Odense. Jeg er træt af ham, digteren, H.C. Andersen. Jeg synes, der har været for meget nu. Han har fået sine 200 års of fame nu. Og jeg alt ære og ærbødighed og hvad man ellers kan sige om H.C. Andersen. Men jeg synes godt nok, at når man kigger på det, så skrev han nogle vanvittigt gode historier. Om han fandt på dem alle sammen selv, det ved jeg ikke helt. Men jeg synes måske, at han er på lyskurvene, og han er der er fodspor rundt omkring. Jamen, det er et produkt, vi kan sælge, men jeg synes også måske, at der er nogle endnu større og mere nutidige. Det er ikke, fordi han var samfundspolitisk på den helt rigtige måde, synes jeg. Jeg synes tit, at det blev lidt rosenrødt. Så er der Morten Grundvald og Ove Sprogø og alle mulige andre. Jeg synes, jeg ved ikke engang Morten Grundvald, men Ove Sprogø i hvert fald vil jeg hellere have af den fynske, odenseanske bydreng. Men Odense er et dejligt sted. Jeg har altid godt kunne lide, at Odense er... Jeg tror, det hedder den fynske ydmyghed. Altså, jeg tror, folk har lidt en indgroet idé om, at man ikke behøver at råbe alt for højt om, hvad man kan, før man har vist, man kan det. Folk kan godt lide at gå ud og spise, folk kan godt lide at tage til sociale events, folk kan godt lide... Altså, jeg tror bare, Odense er et sted for mig, fordi at det er lidt mere... Jeg føler, folk har lidt mindre maske på end mange andre steder. Det er jo selvfølgelig ikke, fordi jeg skal sidde og sige, at man spiller skuespil, hvis man kommer fra et andet postnummer. Men jeg synes bare, at Odense plejer at være... Det føles ægte for mig, og det er jo nok, fordi det er det, jeg er født og opvokset i, at jeg synes, at det bliver for påtaget med folk, der føler, de skal... Ja... visuelt identificerer sig med noget helt andet. Odense, det er bare rent og pænt og dejligt. Jeg ved sgu ikke, om det bliver for... Det bliver meget sådan, jeg elsker Odense. Der er også mange ting, jeg synes er pisseirriterende. Jeg synes, vi er vanvittigt dårligt begavet, når det kommer til mad, som den almindelige bygænger, og det var jeg også selv. Jeg synes, der er for mange, der spiser pasta med kødsauce fra en tysk dagligvarekæde, og jeg synes, der er for mange, som ikke forstår, at kvalitet koster penge. Og hvis man skal være helt grov og blive rigtig irriteret, så synes jeg også, der er alt for mange, der er bange. Altså, odenseanerne har en eller anden frygt for alt, hvad der er nyt. Og det kan jeg egentlig godt forstå, fordi man har brændt nallerne mange gange på nye ting. Men altså, hvor er det ved at være... Jeg kan godt mærke det op ad bakken nogle gange, når man for 2.000 gange skal prøve at introducere et eller andet til byen, og folk stadigvæk er sådan, jeg holder mig bare lige til her, hvor jeg har spist de sidste 600 år. Jeg synes, det kan blive for meget. Jeg er selv af den overbevisning, at hvis man kan, og man har muligheden for det, at der ikke er noget sådan religiøst eller andet, der stopper en, så synes jeg, man skal prøve noget nyt hver dag. Om det er så arbejdsmæssigt, eller relationsmæssigt, eller madmæssigt, eller motionsmæssigt, eller hvad end det er. Altså, hold kæft, hvor ville jeg kede mig, hvis jeg bare skulle gå til svømning 6 gange om ugen. Jeg synes, det var meget fedt at gå til svømning 1 gang om ugen, og så løbe en tur den anden dag. Og så, altså, ja. Jeg synes, vi er lidt nogle vane mennesker, odenseanerne. Men de er dejlige alligevel. Så der fik jeg alle odenseanere, og nu hader I mig alle sammen.
Jeg tror, altså, det er jo heller ikke, fordi det er alle overhovedet. Jeg tror bare, at der findes rigtig mange odenseanske folk, som sådan er en lille smule indgroet i idéer om, hvad de vil og hvad de kan lide. Og så nogle gange, så tror jeg altså, at det går hen og bliver en hemsko for dem selv. Altså, det er, jeg kan næsten ikke, jeg vil ikke nævne navnet, men hold kæft, hvor er det irriterende at se på den der restaurant på 650 kvadratmeter, der serverer buffet til 8 kroner, være fyldt. Altså, hvor er det sindssygt. Jeg kan simpelthen ikke forstå det, og jeg vil slet ikke sidde og påstå noget om madkvaliteten, eller arbejdsforholdene, eller fagforening, eller noget som helst. Men altså, for mig, der er det intetsigende, og jeg kan ikke forstå, at folk gider bruge deres liv på noget som helst, der er intetsigende. Hvis jeg skulle lave noget, der kedede mig, så ville jeg finde mig et ræb med det samme. Altså, det gider jeg simpelthen ikke. Ja. Jamen, vi er på Bryggeri Flakhaven, som er åstedet for min nye hotdog pop-up. Det er på Rådhuspladsen i Odense, så det kunne ikke blive mere godt beliggende. Det er virkelig dejligt. Og det her, det er overetagen, eller stueetagen, og der er der en masse sædepladser, man kan se rundt om her, hvor alle mine glade gæster kommer til at sidde. Jeg er den overbevisning, at der findes tre niveauer af restaurantbesøgende. Der er de dårlige restauranter har kunder, og de rigtig gode restauranter har gæster, og de allerbedste restauranter, de har venner af huset. Så det er her, vennerne af huset kommer til at sidde. Så der kan være fyldt med glade gæster. To her, og en på skødet der, og en på skuldrene. Og jeg tror, det bliver rigtig godt. Så jeg er blevet spurgt om det hele livet. Hvad laver du lige nu? Og jeg får altid præstationsangst, når jeg skal svare. Jeg kan huske, da jeg skulle have min søn, så spurgte jordmøderne, hvad jeg lavede til dagligt. Og jeg kan huske, at jeg tændsede helt op og sagde, fordi jeg vil gerne svare noget, som jeg føler, at de her mennesker, de tænker, har value. Og hvor det var så, fordi det handler om min søn. De skal vurdere, at det, jeg laver, er godt nok til at kunne forsørge mit barn. Jeg ved godt, det er ikke noget med dem at gøre overhovedet. Men alligevel så sidder jeg og tænker, okay, jeg kan ikke nævne forfatter, jeg kan ikke nævne underholder, jeg kan ikke nævne restauratør, jeg kan ikke nævne det ene eller det andet, jeg kan ikke nævne, jeg har en musikfestival, jeg kan ikke nævne alt muligt andet. Så hvad minder mest om et rigtigt arbejde, jeg kan sige til dem her? Men det er sådan en ting, jeg prøver at afvende mig selv med. Lige nu, der kalder jeg altså... Jeg tror, hvis man må trække sådan en lang reference til Simon, så sagde hans livslæge på et tidspunkt, at han nævnte sine 12 titler, og så sagde han, vælg selv, hvis du føler, der bør vælges. Og det er sådan lidt der, jeg er. Jeg er enormt lystdrevet. Hvis jeg står op og har lyst til at skrive på min bog, så gør jeg det. Hvis jeg står op og har lyst til at åbne en restaurant, så gør jeg det. Hvis jeg vågner op og har lyst til at prøve noget, jeg aldrig har prøvet før, at skrive et manuskript, eller jeg ved sgu ikke, hvad det skulle være, hoppe ud fra Odinsbroen, altså, så er det det, jeg satser på den dag. Og så kan det være, at ideen er noget, der fænger mig længere tid, så kan det godt være, at det går hen og bliver et større og længere projekt. Hvis det bog, jeg sidder og skriver på, føler, at det har en eller anden fremtidsudsigt, så fortsætter jeg med det. Men så er det virkelig vigtigt for mig, at lige så snart der bliver den mindste kedsomhed ved det, så kan jeg skifte over til det mine andre projekter. Fordi det er min måde at sørge for, at det aldrig bliver trivielt. Og jeg er sikker på, at det øjeblik, det bliver trivielt for vedkommende, der laver det, så gør det også for alle, der skal modtage det. Og det tror jeg er grunden til, at den der restaurant deroppe er fyldt hver eneste dag med folk, der får en kedelig oplevelse. Fordi dem, der laver det, keder sig. Men lige nu er det en restaurant, der er i fokus, og det er det, fordi det er næste projekt. Man kan jo altid sige, at det, der ligger tættest på, er nok i virkeligheden det, der... Enten det, man sidder og arbejder mest med, eller det, der ligger tættest på rent tidsmæssigt, er det, jeg vælger at kalde mit arbejde lige nu. Og det er, at jeg på tirsdag den 25. åbner en hotdog-restaurant op på Flakhaven. Så det er mit arbejde lige nu.
for noget god vin og noget god øl. De brygger selv øl her, så... Og jeg har også faktisk min egen øl med på aftenen. Jeg har lavet en Midtfyns Festivaløl sammen med Bryggeri Flakhaven og Ørbæk. Det er meget fedt. René, han er ja, det ved jeg, faktisk bagmanden. Ja, alt muligt. Formanden for bagmændene. Formand slash bagmand. Hvis der var en nulevende person, som ikke var Brita, som Jensen fra Olsenbanden ville jage, så var det René. Det er den værste slags. Det er godt nok en dyb rådgivende ingeniør. Det er dig. Ja, det kan man også godt kalde det. Nå, men han har bryggeriet her blandt andet, ikke? Blandt andet, ja. Og nogle andre. Ja. Bryggerier og en sushibar og ja. Alt muligt. Jeg laver alt undtagen mad, han. Ja. Så det laver jeg. Og selv, og det var så let. Og René, han har ikke smagt mine hotdogs. Det har han været fornægtet. Det har du pralet med i 18 ja. Måneder efterhånden. 18 måneder har ja. Jeg gået og snakket med mine hotdogs. Men du har aldrig fået lov at smage den. Det her, det kan være det største scam siden Ja, det er genialt. Jeg kan slet ikke lave hotdogs i virkeligheden. Det laver sådan en 7-Eleven takeover, hvor de kommer med. Det kommer til at foregå sådan, at herinde, der bliver der... Der dufter der af pølser og brød i nogle vilde udgaver. Og så er der inviteret lidt forskellige sådan... jeg skal ikke kalde det VIP, men der er inviteret nogle personer, som jeg gerne vil have med herinde. Der er inviteret nogen fra en gruppe, der hedder Grease. Som er alle de meget sultne, tunge drenge. Ikke tunge på branchen kun, men også tunge i virkeligheden. Det er dejligt. Og så er der, min stueetage her, som er Hot Dog Heaven. Hvor der er 60 sædepladser eller sådan noget. Afhængig af, hvor store de er. Ja, hvor store de er. 15, hvis det er til sådan nogen som mig, og 60, hvis det er sådan nogen René. Og så er der heroppe, der er der en 3-retters hotdog-menu. Helt klassisk. Bortset fra, der ikke er noget af det, der er klassisk. Jeg laver 3 vanvittige vilde hotdogs. En forret, en hovedret og en dessert. Og så kan man tilkøbe en ølmenu, hvor man får 3 store fadøl, som passer til den mad, jeg laver. Så vi har været inde og bruge noget af øllen i maden, og vi har tilpasset det ret godt. Og i kælderen, der er hotdog helvede. Det er sindssygt ondt og sindssygt dyrt. Det her, det er hotdog helvede. Det er, I kan også se det på belysningen, det er her, at alle de onde hotdog reagerer. Og det er egentlig et koncept, jeg har tænkt på længe. Jeg havde tænkt på det på Storms. Hvis jeg nogensinde skulle åbne en søsterbutik til den, jeg havde på Storms, så skulle det være hotdog hell. Og det er fordi, jeg har også nogle idéer til nogle hotdogs, som er alt for meget. Og alt for voldsomme og alt for dyre. Så derfor så tænker jeg, hvis det får sin helt egen plads hernede, hvor man bestiller på forhånd, så jeg ved, hvem der kommer. Og jeg kan se, om det er Jes Mørk, der kommer der. Så ved jeg, hvad han godt kan lide, og hvad han synes er fedt. Og hvis jeg ikke ved det, så stalker jeg dem inde på internettet, indtil jeg ved det. Så kan jeg lave nogle sindssygt vilde hotdogs til dem. Og det er blandt andet nogen på en meter. Det er også nogen, der er mindre, men hvor der er... Altså, det kan være alt muligt. Jeg tror virkelig, jeg kan ændre... folks opfattelse af hotdogs hernede, det gør jeg også ovenpå. Men hernede kan jeg ændre folks opfattelse af gourmet hotdogs. Så det skulle gerne være tredje lag i rangstigen. Der er de almindelige hotdogs, så er der gourmet hotdogs, og så er der dem, jeg laver hernede, som bliver rigtig sindssyge. Hernede har jeg også min mest berømte nye hotdog. Den hedder Letbanen. Den koster cirka 3 milliarder, og så ankommer den aldrig. Men det er skidesmart. Og så når man får regningen, så står der selvfølgelig 4,5 milliarder på regningen, fordi et, ja. For det første, så skal man have en rigtig stor pengepung for at sidde dernede. Og så er det hotdogs på en meter. Det her, det er 98 cm. Det her, det er en meter. Så sådan derimellem, der er lidt marken. Og så er der sovs og landgangshotdogs, hvor man får 5 forskellige slags hotdogs, men delt op i en stor hotdog. Og der er foie gras og trøfler og østers og hummer og kaviar og guld og alle de forbudte ting. Kaviar, det er fra støren, men hvad hedder det? Foie gras er fra...
hedder Voi Gras. Jeg er ikke så god til fransk, men det er sådan noget, hvor de ikke er blevet stopfodret. Så der er ikke franske hotdogs? Eller? Jo, der kan også være franske hotdogs. Rigtig franske hotdogs. Og det er jo den eneste dansker, der laver en rigtig fransk hotdog med baguette og andepølse og en god bernæs og så noget voie gras i bunden og så noget comtéost. Så en rigtig fransk hotdog. Men ja, sagde du en meter? Ja, en meter. Er det en joke? Nej, det er rigtigt. Det er en meter. Altså et sted mellem 98 og 102 centimeter. Jeg har kendt Martin i 18 måneders tid, hvor han har snakket om sine famøse luksushotdogs. Han har været rigtig god til at tage billeder af dem, så jeg tager to udfordringer op og sagde, så kom ind og lav den hos mig, og så må vi se, hvordan det går. Jamen, vi har jo nogle lukkedage, og vi har et koncept, hvor at vi gerne vil have nogle pop-up shops omkring nogle spændende ting herinde. Og Martin, han har simpelthen kørt mig ned, sådan rent psykisk og fysisk, for at få lov til det, så nu har han fået chancen. Jeg har altid slået mig enormt meget på at være selvstændig og selvforsynende. Ikke at jeg på nogen måde lever skrabet, eller at jeg lever stramt eller noget. Jeg er meget luksusdyr, tror jeg. Men jeg får mine penge fra det arbejde, jeg laver. Så hvis jeg har brug for altså et år her, inden jeg fik barn, var jeg bingovært på Storms Pakhus. Og ikke bare, altså, så blev jeg nødt til at skulle æde den kamel, det var at skulle sige, okay, jeg føler mig selv som kunstner. Og lige nu, der er den mulighed, jeg har for at tjene penge, en af dem, jeg har for at tjene penge, mine bøger ligger for langt ud i fremtiden på udgivelsesdatoen til, det har nogen indtjening lige nu. Det har lige været i januar, så nu er min vægttabsbog færdig med at indtjene osv. Så jeg blev nødt til at æde den kamel, det var at sige, nu skal jeg op i hovedet omstille mig til at se mig selv som bingovært. Og så blev jeg nødt til at lave det om, konceptet til at være noget, jeg synes var... Altså, så blev det lige så meget mig, der sad ved et klaver og improviserede en fynsk udgave af Shallow med Bradley Cooper og Scarlett Johansson, eller hvem det var. Eller mig, der stod og freestylede, eller fortalte jokes. Altså, jeg blev nødt til sådan at parre det med et eller andet, for mit ego eller mit selvbillede stadigvæk blev holdt det rigtige sted. Og når jeg mangler penge på andre måder, så kan det være konsulentarbejde, er jeg rigtig glad for. Jeg kan rigtig godt lide konsulentarbejde, fordi jeg selv vælger en case, som det så fint hedder. Jeg hader de der engelske tillægsord. Men man vælger et sted, der har en problemstilling, som jeg ser, jeg kan løse. Hvor de vokser ved, at jeg løser den, og jeg vokser ved, at jeg løser den. Så det vil sige, at jeg skal synes, det er skidesjovt at komme ind på for eksempel Burger Anarchy og sige, jeg vil gerne give jeres visuelle markedsføring et kæmpe boost. Jeg tror på, at vi kan gøre sådan og sådan, og så kan det blive sådan. Og hvis de så er med på ideen, så har jeg noget økonomisk der. Jeg plejer altid at sige, at nu viser vi lige en måned, hvor jeg viser, at jeg kan, så kan vi betale mig senere. Og så har jeg noget økonomisk der, så ved jeg, at jeg har det, stiller mig i en situation, hvor jeg så stadigvæk hver morgen kan vågne op og lave lige præcis det, jeg vil. Jeg ved bare, at 11.30, der skal jeg lige lægge et opslag op, eller producere et opslag, eller et eller andet til dem. Og det synes jeg egentlig er meget fedt. Så jeg vælger altid nogle go-to-opgaver, men som ligger inden for mit felt. Jeg kunne aldrig finde... Altså, det, indtil videre tror jeg ikke, at vi synes, det var sjovt, hvis det ikke er det, som jeg gør. Og det, som jeg gør, hver gang jeg skal kode det ned eller definere det, så er det fortælle historier, altså, eller skabe oplevelser. Og det er jo skabe oplevelser og tit historiefortælling. Så det er næsten lige meget, om det er bingo-vært, eller om det er... og køre en festival, eller hvad det er, så er det historiefortællingen. Jeg vil gerne give folk en oplevelse med hjem. Min arbejdsproces, når jeg skriver, den er meget simpel. En computer, der ikke kan andet end et skriveprogram. Man kan ikke gå på nettet, du kan ikke spille Snake, du kan ikke... Det der pinballspil, der er ingenting andet end et skriveprogram og en lommeregner. Det her, det er min nye bog, Etteren i trilogien, med den fantastiske titel Walters Vildt Underlige Verden. Og så hedder den Den Utrolige, men Sandfærdige Fortælling om Næsten Alting. Så det er en meget lang titel. Og sådan ser et manuskript ud for mig lige nu, når man har fået noter på de forskellige sektioner, og man sidder og kigger igennem, hvad der fungerer, hvad der ikke gør opsætningsmæssigt. Der er egentlig mange ting. Tusindvis af små noter, og der er mange flere. Det her, det er allerede efter 50 gennemskriv eller sådan noget. Og så er der jo de her, som er min meget strenge kreative redaktør, der har egentlig på en pæn måde prøvet at skrive, det virker ikke, det virker ikke, det virker ikke, det skal være væk, det skal ikke være der, det må ikke være der. Så det er sådan
meget spændende. Mange, mange sider, og jeg har det så rent fysisk her, men selvfølgelig også på nettet. Men det er meget nemmere at sidde med, når man kan sidde og bladre og sige, så er det der, der er en fejl, eller det er der, der er en fejl. Sådan ser det ud, inden det bliver til en bog. Og når det her, det er jo sådan en stor, fin hardback, men det kan se sådan her ud, når det er blevet til en bog. Den har været igennem samme procedure, som den er. Det er det min første bog. Jeg tror faktisk, det er første udgave, første tryk, hvis jeg ikke skal være helt... Ja, første udgave, første oplag. Så det er fra den aller ældste version af Vægttab, men også, der kom. En bog, jeg egentlig lavede, fordi nogen gerne ville se, hvordan jeg tabte mig, men så er den lavet ud fra alle de visioner, jeg havde om, hvorfor en vægttabsbog var pis kedelig. For det første synes jeg, det var irriterende, at det var sådan en, skal vi ikke nævne nogen navn, men en eller anden skuespillerinde, der havde været med i et eller andet modelprogram, der viste, hvordan man kunne tabe 5 kilo på 3 måneder. Fordi for det første havde hun ikke brug for at tabe 5 kilo, og for det andet kan jeg aldrig identificere mig med en eller anden superkrop. Så det var bare sådan en hverdagsscene. Første dag, jeg sætter mig nogle mål, altså for det første er bingo jo ikke super, jeg ved ikke, hvordan man skal sige det på en pæn måde, det er ikke super ungt. Så mit første mål var jo at se, hvordan kan vi målrette det her, så der er en masse unge mennesker, der har lyst til at være med, og en masse forskellige aldersgrupper. Jeg nåede at lave 100 shows, og har lavet, altså mit første var måske, nej ikke mit første, det var ret stort, men altså der har været alt fra 400 mennesker nede på Storms Parkhus, til jeg har lavet det ude på OB Stadion midt på midten af boldbanen der med, jeg ved ikke, 5-6.000, jeg ved ikke hvor mange der kommer og ser fodbold, det er jeg dybt uvidende om, men jeg gætter på, at der kan sidde en 5-7.000 mennesker. Og så var det sådan noget pokalkamp opgør, så der har sikkert været endnu flere. Så har jeg lavet bingo på, jeg har lavet det i alle, jeg har lavet filmbingo og børnebingo og zoologisk havebingo, og jeg har lavet det ud på, jeg er blevet, på et tidspunkt blevet tilbudt at flyve i en helikopter fra Midtfyns Festival, ud at lave et bingoarrangement, men jeg er pisse flyskræk, så det blev i en eller anden dyr Audi med en privat chauffør. Lave et bingoarrangement, der varede 18 minutter, og så tilbage på Midtfyns Festival, hvor jeg skulle præsentere nogle de næste bands. Altså, så man kan sige, det min tanke var, hvor hurtigt kan man få det til at blive rockstjerneagtigt. Og det er jo ikke, fordi det skal være rockstjerneagtigt, men jeg keder mig i noget, der ikke skaber en enorm udvikling. Så jeg synes, det var en fin måde at gøre det på. Det var det der, jeg startede også ud. Jeg gav mig selv benspænd, og mine kammerater gav mig benspænd hver dag. Kan du flette den her sætning ind, eller kan du starte med at sige det her? Jeg havde de første 20 shows på Storms Parkhus, tror jeg, jeg startede med en endnu mere obskur sætning hver gang. Altså, men jeg har slet ikke lyst til at nævne dem her, for nogle af dem, der skal man virkelig være i mindsetet. Men altså, det var samtidig med hele Peter Madsen-sagen, og det var samtidig med Paludan, og det var, altså, der var en masse sådan samfundspolitiske ting op at vende og sådan noget. Jeg havde også, jeg havde også bingo på TV2 Fyn eller et eller andet, med, hvor de der kandidater var der, altså alle dem, der skulle vælges ind i Folketinget, og Paludan udblev og sådan noget. Altså, og jeg er ordblind også, så jeg havde også sådan en på et tidspunkt, hvor jeg havde en tavle og skulle lave en joke på tavlen. Så er det sådan, jeg har lavet en ny... hvad skal man sige, sådan en gruppe for folk, der er ordblinde, der skal turde stå frem og vise, det ikke er pinligt at være ordblinde, og så hedder den hashtag ME, eller MI20, og det var ikke sjovt, men det var bare den der fandelig voldske ting kommer op i mig, at hvis der er et eller andet, der er lidt farligt, så må man godt lege lidt med det, for prik til den der, igen, den der fynske, vi tør ikke at gøre noget anderledes ting. Den dag, hvor der var Oscar, der inkorporerede den der Shallows. Der fik jeg at vide af min ven, at den der Shallows-sang med Bradley Cooper, og jeg tror, det er Scarlett Johansson, det er det. Nej, det er det sgu ikke. Det er Lady Gaga, mand. Det er Lady Gaga. Øj, undskyld, Scarlett. Det er fordi, I begge to er enormt attraktive og dygtige til jeres arbejde, fordi I ser jo med. Men der fik jeg en idé om at inkorporere den, og jeg er lidt... OK-færm på et klaver, så jeg satte mig op til klaveret, og så spillede jeg den der, og jeg kunne ikke, altså jeg kan ikke synge særlig godt, men man kan altid skjule, at man ikke er så god til at synge ved at lave nogle humoristiske tekster, så det blev den fynske udgave af den, hvor det var, fortæl mig noget, tøs pibaren, og hvor det bare kørte, altså, og det var sådan nogle ting, men så var det min opgave den ene dag at få det inkorporeret, og så gjorde det, det var skide sjovt og skide spændende. Ja.
Helt kort sagt, så er der noget, der hedder Midtfynsfestivalen, som har været dødt siden 2003-4. Det blev aldrig afholdt i 4, men har ellers kørt fra 76 og frem, og var en meget populær festival, og var det bliver nævnt hver gang, der er nogen, der skal nævne, det var større end Roskilde. Ja, det nåede at være større end Roskilde, og på et tidspunkt var der over 60.000 deltagere. Og når man ser de bands, hvis man er i min alder, som ikke rigtig er midtfynsalderen, man så ser de bands og kunstnere, der har spillet på Midtfynsfestivalen, så får man sig et kæmpe chok. Så hvis I går ind på Google og skriver, så er det alt lige fra J.C. Chapman til, ja, jeg kan ikke engang, Kings. Altså man kan nævne, jeg tror ikke, du kan finde et stort setup nu, hvor der ikke er et Midtfyns navn på, altså nogen, der har spillet på Midtfyns. Og der er sådan en sindssygt dygtig iværksætter, der hedder Sune, som Vestlund, som startede, er på Rysling Højere Efterskole, som fik den idé, at han ville genstarte den her. Og den var på min to-do-liste. Jeg har sådan en hemmelig to-do-liste hængende hjemme på mit køleskab med 5 ting, jeg gerne vil opnå i mit liv. Og de 5 ting, de er alle sammen baseret på noget, jeg føler, jeg skal give videre fra mine forældre eller fra mine bedsteforældre, som de ikke er nået eller ikke har nået. Og min far og til dels også min farfar, og ja, de var med på den gamle festival. Min farfar var med til at starte det op, og min far var med til at køre det videre. Ikke at de var overhovedet de bærende kræfter, men de var meget sådan velsete ansigter på festivalen. Og min farfar spillede der i 20 år, og min far spillede der i 18 eller sådan noget. Så der var knald på. Så det havde altid været en del, jeg tror nummer 3 på min liste, det var genopstart Midtfynsfestivalen. Genopliv, tror jeg, der står for, det skal være helt rigtigt. Og så sagde Sune der til en pressemeddelelse, skrev han ud på Facebook dengang, at de stadigvæk kun havde et M som logo, de der Facebook-genererede standardlogoer, hvor det bare er forbogstavet. Midtfynsfestivalen genopstår på Ryslinge Højere Efterskole, omkring 600-800 mennesker på boldbanen. Og så var der inviteret til et udviklingsmøde. Jeg kan huske, da jeg læste, det har jeg sagt mange gange, og det lyder latterligt, men jeg sagde til Brian, jeg stod og trænede med på det tidspunkt, nej, Benjamin tror jeg stod og trænede med, det er længe siden, kan I se, men der stod jeg og trænede og sagde, de får ikke lov til at genopstarte den uden en wolf. Fordi det var sådan ligesom, det følte jeg, det er 3 generationer, jeg skal også være med til det der. Og så tog jeg ned til et udviklingsmøde, og der spurgte de ind til, prøvede de at håndplukke, der var de 4 på det tidspunkt, det er 4 det her, det er fordi, ja. Der prøvede de at håndplukke nogen til en styregruppe, og der var vi på det tidspunkt nok 6 eller 8, der blev håndplukket, og det blev så senere lavet om til en arrangørgruppe, fordi vi gerne ville gøre det folkeligt, og styregruppe, det lyder som noget, man havde i 40'erne i Tyskland, og en arrangørgruppe, det lyder lidt mere som noget, man havde i 60'erne på Christiania. Så det synes jeg er lidt mere hyggeligt. Så blev det skaleret op. Vi besluttede os at gå på den rigtige plads i ringen, ned på den gamle dyreskueplads, hvor den rigtige Midtfynsfestival blev holdt. Vi besluttede os at gå efter lidt flere end 800. Vi besluttede os at gå efter 1600, som ligesom var det, der var det første år på Midtfynsfestivalen. Og så blev den her styregruppe, som nu hed en arrangørgruppe, fordi det andet var tysk, og det andet var christianitskt, så den blev skåret godt i, fordi at det er frivilligt arbejde, og arbejdsbyrde. Kim Klint, som nu er festivaldirektør i år, men som havde hele frivilligdelen, så er der Brian, som står for alt med musik og telt og plads og så videre. Og så, så var der var sikkert nogle flere, og det er slet ikke for, der er også nogle bag kulisserne, som man ikke må nævne, og noget andet, men og så var der nok mig, som var wildcardet, den fjollede unge dreng med de store visioner, men med alt for mange jern i ilden til at kunne få det hele til at fungere.